Der er de senere år kommet flere og flere gode løsninger og muligheder til indretning af servicevognen. Selv mindre kraner er blevet meget populære. Høje servicebiler er den bedste løsning, hvis du skal meget ud og ind af din servicevogn. Se her et interview med tømrermester Rasmus Olsen, der har indrettet sin bil, så han slipper for de dårlige arbejdsstillinger ved af- og pålæsning af bilen. Rasmus, vi står her foran din servicebil, og jeg kan ikke lade være med at bemærke den måde, du har indrettet den på. Vil du ikke prøve at fortælle lidt omkring din indretning, og hvad der ligger til grund til, hvorfor du har valgt at gøre, som du har? Jo, men det er jo, nu er man ved at have nogle firmabiler gennem tiderne, og man finder jo ud af, at man gider ikke at kravle ind i bilerne hele tiden, for at hente en boremaskine, eller en kuffert, eller et eller andet. Så tænker jeg, det må man jo kunne lave lidt anderledes. Så det er så det, jeg har prøvet lidt på den her gang. Ja, kan du prøve at vise os lidt af, hvad du har lavet herinde? Altså, nu er jeg selvfølgelig godt rodet herinde, men det, sådan er det jo altid. Det, men jeg prøver sådan lidt på, at man kan trække ud, at så er der koblet på, og så lader alt i bilen. Så man ikke skal til at rende med alle mulige kufferter, der er altid frem på bilen. Så er der de forskellige lader til de forskellige maskiner. Fugemasse, og vi har det forskellige værktøjer i skufferne der. Så det er sådan lidt, så man kan minimere det lidt, og ja, bore og savklinger og alt sådan noget derovre og det, og skruetrækker og håndværktøjer og alt sådan noget derovre og det. Sugekopper, der hænger i loftet, i stedet for de ligger i dingler. Så. Jeg kan ikke undlade at bemærke, at du også har dit første hjælpskasser. Ja, vi har lidt plaster. Lidt plaster. Det er det ikke ret tit, vi bruger det, så det er også derfor, at der er stadig masser i, som jeg ser. På sin næste gør vi oftere. Ja, selvfølgelig. Hvordan er det, du har en sådan kompressor, eller hvad? Ja, det står jeg herovre. Det gider jeg heller ikke slippe med ud. Jeg er også koblet på derovre, når man sætter kom strøm, så starter den bare. Så er der bare at rulle ud. Så til luft også. Til blæs. Det er sådan en ladestok. Så kan man stadigvæk have lidt plader her stadigvæk. Så det er bare at tænke lidt ud af boksen. Hvis du nu tænker over den indretning, du har lavet, er der nogle ting, du tænker, at du godt vil have lavet anderledes? Ja, jeg måske gerne have haft en venstre skydedør. Så kunne man måske have uden en fordi man kan ikke helt undgå. Der er lige lidt langt ind til stigen, så man skal lige ind på knæ. Så det kunne man have lavet lidt smartere, hvis det var, at man har haft en venstre skydedør. Men der kommer nok en bil mere.